Hej alle sammen. I dag vil jeg... Jeg bliver snart sindssyg af det. Jeg siger hele tiden i dag, men jeg vil rigtig sige nu. Fordi jeg synes, i dag lyder så ret åndssvagt. Okay, lige meget. Jeg viser, hvordan man laver sådan en perfekt knold. Altså, hvis du for eksempel er ligesom mig, så jeg bare hele tiden tænker, ej, jeg vil altså mega gerne lave en perfekt knold, men jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal gøre. Og så går du ind og ser på YouTube, så finder du sådan, så finder du sådan en video, hvor du tænker, ej, der er en perfekt knold, den vil jeg prøve at lave. Og så finder du ud af, at du skal bruge en donut ring, men du har ikke en donut ring, og du vil rigtig gerne have en. Så kan jeg sige dig, at det her det er ikke en, hvor du skal bruge sådan en donut ring. Du kan nemlig selv lave en donut ring. Medmindre du har en donut ring, så kan det være lige meget. Men hvis du ikke har og gerne vil lave en, det eneste du bare skal have, det er en benvarmer, og den skal helst ikke være så stor. Så hvis du har en ret lille, jo større den bliver, jo større bliver den knold. Så det skal du bare lige vide. Men det du gør, det er, at du tager og gør sådan her. Altså, ruller du den sådan her, ligesom. Og så kommer der faktisk sådan en her frem. Den kan du bare lige gemme væk ved at gøre sådan her. Fail. Og så kan du ligesom bare lige sådan her. Se, så har du din egen donut ring. Og den bliver ikke udvidet eller noget af det, så du kan bare du kan bare folde den op og bruge den som en benvarmer, hvis du kan det. Så du ja. Men det du skal gøre, når du skal lave selve knolden, er, at du skal starte med at lave en hestehale. Jeg har lavet en ret høj hestehale, fordi jeg synes, det er meget pænt, når knolden sidder højt på hovedet. Så det du skal bruge, det er din hjemmelavede donut ring, eller bare købt donut ring, det kan være lige meget. Så skal du bruge et elastik til at lave den her. Og jeg har lige sat et spænde i her, fordi at der kom lige sådan en bue i, der er lavet. Så ja. Og så skal du bruge sådan ret mange hårnåle, hvis du har langt hår i hvert fald. Hvis du har kortere hår, så skal du ikke bruge helt så mange, men du skal nok stadig bruge det. Og så skal du bruge et til elastik til at sætte udenover. Okay, så det du gør, når du har lavet din hestehale, det er, at du tager det her, og så sætter du den sådan. Jeg vil gøre sådan, jeg gør det bare fordi det vil jeg, sådan at den pæne side kommer til at vende opad, fordi bagpå ser det bare sådan her. Så det gør jeg. Og så sætter jeg den udenom her. Og forresten, du skal også bruge en hårbørste, det glemte jeg lige at sige. Gør det sådan. Ja, der er lige kommet sådan en hue her. Den kan man bare lige sætte ind i hår. Okay, og så når du har gjort det, så tuperer du det bare. Jeg kommer lige til at slå det fast, når vi er væggen. Det er det, der siger bare. Hvis I altså kan høre det. Men så det tuperer bare, og så ja. Så når du synes, det er tuperet nok, så gør det ligesom sådan her. Sådan du dækker din ring.
Og jeg kan så se, jeg tror ikke, jeg har suppleret det nok, fordi det er lidt som den ikke ordentligt kan ordentligt. Jo, det går lige. Så det gør mig til sådan her. Ja. Og så tager du din elastik og sætter den ned. Sådan. Og den er dejligt stram, så ej, ser dum ud. Og så indeni så kommer til at, jeg kan i hvert fald rigtig godt lide det her hul. Jeg synes det er meget vigtigt. Hvis at du er ligeglad med det der hul, så kan du bare vælge at tage dit hår over igen, så det bliver stort, eller du kan vælge at gøre ligesom jeg gør. Jeg tager simpelthen bare et lille stykke her, og så drejer jeg det rundt om, og så se så enten herom, ja, det kan jeg sikkert ikke se, men og så tager jeg en hårnål, og så sætter jeg bare ind. Se, der fik jeg så ikke lige gjort det ordentligt, så derfor så det her er nok bedst bruge sådan nogle hårnål her. Og lige nu kan jeg ikke bruge et spejl, fordi at ligesom, det gør lige det omvendte af her, end hvad jeg rigtig gør, så det er nok, men det er nok bedst, hvis du bruger et spejl. Så du skal lave den her. Gør du bare det samme her, drejer rundt, og så sætter du en hårnål. Og det gør man så bare helt. Når du så har gjort det, så er du sådan set færdig med din, jeg vil ikke lige kalde den perfekte, men med din knold, men man siger at den bliver perfekt, hvis man sådan bruger den her genvejer. Men jeg vil kalde den perfekt, men sådan her, jeg ved ikke, I kan se det, kommer til at se ud, jeg prøver lige sådan her. Og ja, det var det, og jeg håber I nød den her video, og I må gerne trykke like, og jeg undrer nok over, hvorfor jeg ikke lige speed op, da jeg satte hårene lige, men det er fordi, at jeg er ret temmelig ny herinde, så jeg ved ikke lige, og det skal man sikkert også have sådan et program for, men det kan jeg ikke, så ja, så I må bære over med mig, men vi ses!